her på den anden side af EMBA'en, så står man jo med en måske meget mere holistisk syn på sit arbejdsliv, og en meget større generelt bred forståelse bygget om på sin teknologividen, om beslutningsprocesser, om strategi og noget basal økonomi og finansiering og en hel masse ledelse, som bare gør det meget federe at gå på arbejde og giver en et meget mere spændende og varieret arbejdsliv.